Det var så Birthe Kjær med Alene. Nu er der cirka en halv time til valglokalerne lukker landet over, og der er vel tid til en lille hyggestund med Ella Fitzgerald. Don't Fence Me In. Hey! Undskyld, jeg kommer for sent. Vi har sendt 2.000 tæpper til Albanien i dag. Hvad fanden skal de med tæpper? Der er borgerkrig, Karl. Ja, det er det, jeg mener. Fedt er det at være bevæbnet med et tæppe. Det kunne være, at der er nogen, der havde brug for det. Nogen, der frøs en lille smule, ikke? Ja, ja. Jeg skal lige have en til Peter. Skal vi ikke prøve de her nye mexikanske? Jeg har ikke fået dem. De der... Jeg skal kraftedeme ikke have mexikansk øl. Hvad mener du med det? Jeg mener det, jeg siger. Jeg skal kraftedeme ikke have en mexikansk øl. Hof. Dos Equis til dig? Dos Equis. Dos Pip. Hvad fanden drikker du ikke noget, du kan udtale? Du er racist. Du er, Karl. Det ved du godt, ikke? Det er sgu da ikke. Du er racist. Hvorfor er du så bange for alt? Der er bare en lille smule fremad. Det er jo bare en øl. Nej, det er ikke bare en øl. Det er sådan, det starter. Det er racisme. Ja, slap nu af, Peter. Jeg kan sgu også bedre lide en hof. Du er da også så pisse racistisk. Står og giver folk ret, ikke? At 10 er samtykke, William. Burde jeg smide halvdelen af dine kunder ud og sige, det der, det finder mig ikke i herinde. Vi er altså ikke racister. Men når William, han har lige været nede og stemme på SF. Jeg har glemt at stemme. Nå, det er sgu da virkelig idealistisk. Hvordan fanden kunne jeg glemme at stemme? Hvad er klokken? Den er 20 minutter i 8. Ja, det kan du altså ikke nå at sætte nogen ned, Peter. Der kommer andre valg. Hold da kæft, selvfølgelig skal jeg stemme. Folkets Hus. Nå, der er nok en, der skal ud og sætte et kryds, hva'? Ja. Kan vi nå det? Sidder piger ned og pisser. Ja. Ja, det gør det vel, de fleste af dem. Ja, du må altså undskylde, hvis der stikker af hvidløg, du, men jeg skulle lige losse en frityreonkel af ude på Engehave station. Det er helt i orden. Han skulle ind og sælge narko. Ved du, hvorfor de lugter? Hvem? Ja, hvem tror du er araberne? Ved du, hvorfor de lugter? Jeg synes ikke, de lugter. Ja, gud gør de da så. De stinker jo alle sammen langt væk af gammel kjole, du. Men ved du, hvorfor? Det er for, at de blinde også kan have det. Det er fandme godt, men ikke er sort. De har sgu så travlt med at fortælle, hvor skønt der er nede i Bananland. Jeg spørger bare, hvorfor fanden tager de så ikke bare hjem? Jeg har kraftedeme ikke bedt dem om at komme her. Vi har lidt travlt. Hvorfor rejser de ikke hjem? Det er sgu da fordi, de har kørt deres eget land i sænk. Det gælder dem alle sammen. Indere, afrikanere, arabere, tyrkere. De har sgu da smadret hele deres eget land, og så kommer de bare padlende heroppe i frugtkasser for at herve videre, du. Du giver det godt holde din kæft. Hvad? Jeg siger, at du skal holde dine syge meninger for dig selv. Hov. Nu skal vi sgu ikke hoste større klatter op, end vi kan synke, vel, bedte ven? Jeg skulle da ret til at have en mening. Det er demokrati, du. Nej, det er det ikke. Demokrati bygger på tolerance. Jeg er sgu ikke over på Djursland, det kan jeg godt sige dig. Men nu er du ikke på Djursland, vel? Så kan du godt holde din kæft og passe dit arbejde. Jeg kan mene, at vi skal sætte den seksuelle lavalder ned til 9 år. Men det er sgu da ret til. Så er jeg ret til ikke at høre på dig, ikke? Sgu ikke mens du sidder i min vogn, bedte ven. Og så bare fordi de ikke kan komme ind på diskotekerne, så kører de rundt med de der kæmpe anlæg i bilerne. Det er kraftstejle mig ikke til at holde ud og høre på. Stop bilen. Hvad? Kan du godt stoppe bilen? Jeg vil gerne af. Jamen, skulle du ikke ud og stemme? Idiot! Idiot! Vi kan godt nå det på 10 minutter, ikke? Du befinder dig i en Mercedes E300. Kejseren af alle biler, tysk industris flagskib. Perfekt. Men tænk på, når vi engang er væk, så vil den her bil stadig køre rundt. Du kan ikke slide den op, fordi den er tysk. Jamen, det er jo ret at vide, ikke? Har du nogensinde været i Tyskland? Ja, jeg har været der mange gange. Det er fordi, jeg arbejder for en humanitær organisation, og vi har hovedsæde i Frankfurt. Vidste du, at Tyskland er det land i verden, hvor der er mest autovejr?
Nej, gør ikke. Der er autoværn overalt. Selv den mindste lille afkørsel har autoværn. Og vi ved godt, hvem der byggede de veje, ikke? Ja, hallo. Ja, der var en gang, hvor tingene fungerede. Nu er de jo kommet med i FN og har fået miljøgrupper og stand-up-komikere. Og hvad så? Tyskere skal ikke have humor. Hvad mener du med det? Det havde de ikke i 30'erne, det kan jeg godt fortælle dig. Selvfølgelig er det det. Det er det forbudt, ikke? Alt var forbudt. Nej, det var ej. Man havde ikke brug for humor dengang. Det er nu spøjst at tænke på, hvordan store nationer forsvinder. Tag Romerriget, Grækenland. Alle de store kulturer gennem tiderne har haft ariske ledere. Cæsar havde blå øjne og lyst hår, det ved man. Og hvorfor tror du, at de lande overhovedet ikke fungerer i dag? Det er indavl nede fra Afrika. De arbejder så langsomt op mod nord ved at befrugte vores koner. Du kan bare tage til Kreta. Alle på Kreta har en mormor, der er blevet voldtaget af en tyrker. Det vil blive rigtig koldt, hva'? Kan du køre lidt stærkere? Jo, det kan du fandme bande på, jeg kan. Jeg skal nå at stemme inden kl. 8. Skal du det? Nå, det kan jeg også godt stemme. Det er rigtig godt. Om et år først, så bliver jeg nemlig dansk statsborgerskab. Ja, det er godt. Ja, det er rigtig godt, kan jeg godt love dig. Tillykke med det. Mange tak. Skide godt. For helvede! Der plejer at stå en god kiosk der. Nu er det sushi bar i stedet for... Hvad i helvede er det galt med kebab? Kan du fortælle mig det? Du kan få kebab med kulling, du kan få kebab med fisk, med lækker fisk. Hvad skal sushi her? Det er kræfter med de gule japaner. Først kommer de og bomber Pearl Harbor. Og så bagefter kommer de her og dræber en god kiosk, ikke? Så giver man dem kraftet med vinter-OL. Lov mig en ting, min gode ven. Du skal stemme på nogle mennesker, som sender de forbandede japanske gule svin tilbage til deres eget Buddhaland. Forbandede, mand. For helvede da. Hvad, vil du ikke have et lift? Nej, det skal du ikke. Der er 1 minut endnu. Nej, vi har lukket nu. Vi er i gang med at tælle stemmerne. Gider du flytte din fod? Så det selv. Jamen, så går dit ur for langsomt. Det kender jeg ikke lød til. Gider du flytte foden? Det er meget vigtigt for mig at komme ind og stemme. Flyt foden. For fanden da, jeg skal ind og stemme. Gider du flytte din fod? Flyt foden. Jeg skal ind og stemme, fordi jeg gør det også for jeres skyld, ikke? Eller, som jeg, ikke? Som dig. Så flytter du rød med din fod, dit racistiske møgsvin. Fanden bilder du dig ind? Kom her, stik din beskidte til op i hovedet på fredelige mennesker. Hvad sker der her? Han vil ikke lade mig lukke. Han står og sviner mig til hende. Nej, det gør jeg ikke. Så bare... Du holder bare din kæft. Luk døren. Tak skal du have. Det er fint. Brænder du og generer perkerne, hva'? Ja. Jeg skal ind og stemme, altså. 8, ikke? Hvad er der sket? Nej, jeg faldt. Fik du stemt? Ja. Din pis, den står og bliver varm. Nej. Du kan godt bede om kold hof. Ja, 3 af dem, jeg giver. Jamen, skål da. Skål. Skål. Så er det rart at kunne smile, mens regnen siler ned. Beşileri bir geri kaçırmış keçileri, beşileri bir geri kaçırmış keçileri. Gözü camda balkonda, kapatın perdeleri. Gözü camda balkonda,
kapatın perdeleri. Okşa dedik fırçaladın, kokla dedik parçaladın. İşin gücün palavra, yapma bana numara. İşin gücün palavra, yapma bana numara.